Direktør Hermansen er vist blevet lidt senil her på det sidste. Vi kan vist ikke altid regne med hans dispositioner. Nå, hvorfor dog ikke det? De har været min sekretær i 3 år. De har altid haft min fortrolighed. De har sikkert hørt, at direktør Hermansen så småt tænker på at trække sig tilbage. Ja. De har sikkert også hørt, at man regner med, at det bliver mig, der bliver hans afløser som administrerende direktør. Naturligvis, hvem skulle lades blive? Jakob Hansen. Jakob Hansen? Nej, det er umuligt. Han er ikke i familie med bestyrelsen. Nej. Men det er jeg. Gamle Hermansen er en lumsk satan. Han har aldrig kunnet fordrage mig, netop af den grund. Så hvis den gamle kan få puttet Jakob Hansen ned i direktørstolen, så gør han det. Bare for at ærge mig. Hvis Jakob Hansen bliver direktør, er det nu nok, fordi han er dygtig. De skal sørge for, at Jakob Hansen dummer sig i den grad til den kongres, så det bliver umuligt at gøre ham til direktør. Hvordan skulle jeg da kunne ordne det? Kender de Jakob Hansen? Overhovedet ikke. Jo, goddag, farvel på gangen, men han er pæn. Tag med ham som hans privatsekretær. Flyt ind på samme hotel. Gå med ham i byen. Drik ham fuld. Sørg for, at han laver skandale. Så kort sagt, brug alle midler for at få ham til at gøre sig umulig her i firmaet. Jeg skal nok sørge for, at de får det godt betalt. Tænker de ikke på, at han er gift? Hvad med hans ægteskab? Ødelæg det, hvis det bliver nødvendigt. Ej, direktør Terkelsen, hvad regnede de med egentlig for? En smuk, smart, knaldhård pige, der vil frem i verden. Koste, hvad det vil. De tager fuldstændig fejl i deres vurdering. Men jeg tager med alligevel. Og vi som skulle have været på en dejlig lang sejltur. Og så skal du til den åndssvage kongres. Ja, gud, jeg er hjemme om 3-4 dage. Kan du ikke se, det er altid en kæmpe chance for mig? Hvordan det? Kan du ikke forestille dig mig som administrerende direktør for firmaet? Næ. Hvorfor ikke? Fordi direktør får stress og blodpropper. Ja, ikke jeg. Sikker? Det er da klart. Med sådan en kone.